Hej. Lige en hurtig video for mig. Jeg har 3 ting på programmet, så hurtigt bliver den måske ikke alligevel. Det første jeg vil fortælle om, det er min nye løbehøretelefoner. De her, de hedder Aftershock Trix Titanium. Svært navn, men super fede løbehøretelefoner. De ser lidt, måske lidt klodset ud, men det er de bestemt ikke. Alt andet faktisk. Som du ser, så går de op bag nakken. Det kan jeg rigtig godt lide. Og så kan du måske se, at de går ikke ind i mine ører. Det er fordi, de bruger en teknologi, der hedder bone conduction. Og det er noget så cool som, at de sender vibrationer igennem kæbebenet og direkte ind i mit indre øre. Og det giver altså en super fed effekt. For eksempel, selvom jeg hører musik eller podcasts, så kan jeg følge med i trafikken omkring mig, fordi mit øre er stadig frit. Så jeg kan høre alting ud over musikken, som bliver sendt direkte ind i det indre øre. Det er altså mega sejt. De er lidt dyre, de koster omkring 1000 kroner i udsalg. Men indtil videre synes jeg, de virker til at være alle penge værd. Jeg har også lige taget et telefonopkald, der kom fra min svigerfar. Det var lidt sjovt. Det virker nemlig også som headset. Måske ikke så praktisk, når man er ude at løbe, men man kan slå det fra. Så en gang man synes jeg, det er meget sjovt. Så jeg er lige ude at løbe her i Sønderborg. Det er vi er hernede cirka en gang om året. Så nyder jeg virkelig at komme ud og løbe hernede. Det er virkelig smukt. Nogle af mine flotteste løbeture jeg har haft hernede. Og her kan jeg se lige bag mig, der er Dybbøl Mølle. Det er virkelig, virkelig smukt. Flot sted at løbe. Nå, men den anden ting udover høretelefonerne, det er sådan lidt afledt af det. Det er, måske kan I høre det her i baggrunden, det er lige ude at prøve en ny løbeapp, der hedder Zombies Run. Ja, den er vist ikke så ny, men den er ny for mig. Og det er sådan et eventyr, man lever sig ind i, hvor man er løber i det her univers, der er fyldt med zombier. Og det er lidt ligesom et computerspil. Man får sådan nogle små beskeder i ørerne hele tiden om, at nu har man fundet nogle batterier, eller nu er der en zombie efter en, og man skal skynde sig at løbe fra den. Og så det er sådan, det er meget sjovt lille ting, der kan motivere lidt, når man er ude på løbeturen. Så jeg er ved episode 2 ud af, jeg ved ikke hvor mange, og det virker til at være rigtig sjovt. Det kan anbefales at teste det af. Så den sidste ting, det var Spotify, som jeg er ude og løbe med. Også jeg har egentlig ikke været specielt vild med at løbe med musik, men med de her høretelefoner, så har jeg fået lyst til at prøve det igen. Og Spotify har de her løbeprogrammer, og det er altså mega fedt. Det simpelthen tilpasser sig tempoet, man løber i. Og så kan de kombineres med Zombies Run, og det var egentlig derfor, jeg kom i gang med det. Så når de ikke snakker i Zombies Run, så hører jeg et eller andet fedt løbemusik. Nå, det var det for det. Tak for det. Hej.